Nej, helvede, hvor kan du nu igen? Ja, vi har desværre ikke fanget ham endnu. Det er altså en foldekniv. Ja, ja, rolig, Claus. Vi kender jo godt posten. Ja, nu skal I bare se her. Du behøver slet ikke at lukke skakken op i dag. Jeg har bare sådan et almindeligt brev her til Åse Andersen. Åse Andersen? Nej, Åse Andersen. Ja, og ved hvad, der er slet ikke afsender på eller noget, og heller ikke noget af det her Nej. Nå, helvede patter. Så er den der røget. Fjort lige, havdi. Nogen døde? Nej, men der var et brev til Åse. Åse! Her er et brev til dig, Åse. Til mig? Nej. Du står ikke, hvem det er fra. Nej, men posten forsikrede os om, at det ikke var noget med... Ja, tak. Tak til jer. Du behøver ikke at sige mere af det. Thank you.